Ej, der er sort prøv. Han skal ikke. Ej, venner. Der er sort prøv nu. Ej, nej. Fuck. Altså, nu er der en, der skal dø. Jeg har jo fået et brev. Et sort brev. Emil, han virker rigtig nervøs. Han har hele dagen gået og grublet over et eller andet, kan man se. Men at han får et sort brev, det hjælper ikke på det. Jeg er faktisk rimelig nervøs. Altså, jeg ryster. Det føles ikke godt. Kære Emil, din tid i kongeriget kan snart være slut. Du skal nu udnævne en anden dreng, som du skal op imod i en royal duel. Jeg vidste. Taberen skal forlade hotellet. Jeg ved bare, han vælger mig. Du kan ikke vælge Chris, da han redde sig ud af fangekælderen i går. Hvor bliver jeg lettet der, og jeg er sådan lidt, jeg har bare lyst til at reagere voldsomt på det, men jeg kan godt se til venstre, at min sørgelige stemning herover, så man skal lige passe på, men man ikke reagerer for voldsomt. Det er sgu en svær beslutning, en rigtig hård beslutning. Det er noget lort, men jeg må selv vælge min modstander. Forhåbentlig spiller det så ud til min fordel.